Min anbefaling vil være et tv-show, der hedder RuPauls Drag Race, som er en konkurrence, med, starter med, det ved jeg ikke, 12 drags, og så bliver der en elimineret hver uge. Mm. Og det program er bare fyldt med kulturelle hvad hedder det? Det er sprængfyldt med kultur og, og ja, sejhed og empowerment og mode. Farver. Og utrolig farverigt. Og jeg bliver bare så utrolig glad af at se det hver gang. Både fordi det er sjovt, men også noget, nogen, der bare springer alle rammer og er ligeglad med det. Ja. Altså, jeg har jo lige i går været inde og se en film, der hedder Guardians of the Galaxy Volume 2. Og det er måske lidt, jeg kunne anbefale musik, men jeg synes faktisk, at den der film var ret fed. For jeg tænkte faktisk på, det der med, når man laver follow-ups på film, kan godt være ret svært. Når der er lavet en film, der er rigtig god, så laver man toren. Og toren var ret god. Og det tænker jeg bare på, sådan i forhold til, når man også udgiver musik og sådan ting. Man altid godt kan være lidt bange for the follow-up. Bare sige, styrke. God film, rigtig god film. Og virkelig bare sådan, man laver så virkelig hurtigt ind i den. Og sådan, hvad handler den om? Det vil jeg ikke sige. Nå. Det synes jeg selv, du skal finde ud af. Jeg tror faktisk, du ville kunne lide den. Signe 6 med film. Jeg gider ikke rigtig film. Men jeg har faktisk taget en film med, nå, som min værk anbefaler. Du har snydt. Og det er min yndlingsfilm. Og den bliver ved med at være min yndlingsfilm. Og det er Bennys badekar. Og den synes jeg bare er mega fed, fordi at musikken er bare mega god. Det er en børnefilm, men den er efter moderne standarder hamrende upædagogisk. Og det synes jeg er så befriende og så fedt. Og så er den farverig, og Jytte Abelstrøm er med i den. Der tror jeg lige til noget. Den er fed. Bennys badekar. Prøv det. Prøv det. Ses.